Vi har været igennem en masse emner igennem tidernes løb. Og i dag så handler det om bøn, og det skal vi tale om de næste uger her. Og overskriften for vores tema, det er fri tale. Og min overskrift for dagen i dag, den hedder, gør det nogen forskel? Hjælper det at bede? Og det er et rigtig godt spørgsmål. En af de der spørgsmål, jeg har stillet mig selv, det er, hvordan går det egentlig med min relation med min himmelske far? Får vi talt sammen? Og hvis du ligesom skulle kigge lidt på dit eget liv, og så stille dig selv det her spørgsmål. Hvordan går det egentlig med din relation med din himmelske far? Får I snakke sammen? Får I hilse på hinanden? Hvordan går det egentlig? Og vi kunne også tage et emne om, som hedder, hvor meget skal jeg egentlig tale med ham? Hvor meget skal han fylde i mit liv? Er bøn kun det, jeg siger til Gud? Eller kunne bøn være noget, som Gud siger til mig? Og det er nogle af de ting, som går igennem mit hoved, når jeg tænker på det her med bøn. Det, som jeg gerne vil bruge min tid på i dag, det er at kigge lidt på, hvordan den første menighed praktiserede bønnen. Og se lidt på, hvordan at, nogle af de første kristne, de gjorde det. Der er mange spørgsmål, som man møder, når man læser omkring bøn. Blandt andet så møder vi en person, som kæmper for jer i sine bønner. Hvad vil det sige at kæmpe for jer i sine bønner, i bøn? Og jeg har vokset op med et begreb, som vi lærte som unge og teenager. Det var at bede igennem. Hvad betyder det egentlig at bede igennem? Ikke? Og det er, så det er godt, at jeg efterlader dig i dag med en masse spørgsmål, som du kan gå hjem og granske lidt over. Men jeg håber i hvert fald, at nogle af svarene bliver givet i dag. Da jeg var teenager, før at der var nogen, som hjalp mig ind i en relation med Gud. Jeg voksede op i et hjem, som det var ikke et hjem, hvor vi bad sammen. Vi bad fader vor en gang imellem, hvis vi havde dårlig samvittighed. Og men jeg kan huske som teenager, det med at bede, og det med en gang imellem, ligesom da jeg skulle i seng om aftenen, og mørket det kom ind i rummet, så kom den der lille frygt frem, og så fik man behov for at bede. Og er det bøn? Jeg tror, det er en slags bøn. Og måske opstarten eller begyndelsen til bøn. Men det store spørgsmål er, hjælper det? Gør det nogen forskel? For, nu kan jeg knap nok huske det, om det er et år eller halvanden siden, så var der en kvinde, som tog kontakt til mig. Hun hedder Astrid. Og Astrid, hun havde cancer, og var fuldstændig opæt af cancer i hele sin krop. Hun vidste, at hun skulle dø. Og på et tidspunkt, så i sin fortvivlelse, så stiller hun sig ud på en mark. Jeg har delt den her historie tidligere. Hun stiller sig på en mark, og så står hun bare og råber ud i intetheden. Og råber bare, er der nogen? Findes der nogen hjælp? Står hun bare og råber ud på en mark. Og det der sker, det er, at pludselig så kommer der en kraft over hende. Og kraften bølger ned igennem hende, og hun hører en stemme, der siger, det skal gå dine børn godt. Det skal gå dine børn godt. Fordi hendes største bekymring, det var ikke døden. Det var hendes børn. Hvordan skal det gå med mine børn? Og på et tidspunkt så aftaler vi at mødes, og jeg får lov til at bede for Astrid. Og får lov til at bede for, at Gud må møde hende. Og hun inviterer Jesus ind i sit liv.
og får lov til at opleve en begyndelse på noget nyt. Og så beder vi sammen, og så beder jeg den her bøn. Tak Helligånd, at du kommer over Astrid nu. Og da jeg bad den bøn, så græd hun. Og bagefter så fortæller hun, da du bad Helligånd komme over mig, så genkendte jeg kraften fra marken. Så vidste jeg, det var den samme person. Det var den samme kraft. Det hjalp for Astrid at råbe ud til Gud. Det var ikke en en formel, velformuleret bøn. Det var bare et hjertes råb, et hjertes suk, hvor hun bare skreg ud og råbte, findes der nogen hjælp? Jakob, han bruger sådan et udtryk her, som måske kan virke lidt provokerende for nogen. Det har det i hvert fald gjort for mig. Der står sådan her i Jakob 4:3, at I beder og får alligevel intet, fordi I beder dårligt. Kun for at ødsle det bort i jeres egne lyster. Jeg ved ikke, om det er skriftet, det appellerer til bøn. Jeg husker en gang, da vi skulle studere lidt i Jakobs brev, så sagde jeg, at vi skal studere i det der brev ved ham den sur. Jeg synes, han var lidt kontant en gang imellem. Men når man så graver i brevet og finder ud af, at der faktisk ligger en masse rigdom i det, som Jakob han siger. Hvad er det, Jakob han taler om her? Han taler ikke om formuleringer. Han taler ikke om måder at gøre tingene på. Men han taler om motivet bagved bønnen. Og fordi når vi taler om bøn, så ved jeg, at der er mange, som oplever til tider at blive ramt af dårlig samvittighed. Bliver ramt af følelsen af skam. Hvordan kan jeg tillade mig at bede? Og det kan være mange ting, som vi føler, kan være blokeringer, og ligesom tager vores berettigelse til at bede. Men det er Gud, han gør. Gud ser ikke på, hvad du føler inde i dig. Gud ser på dit hjerte. Og det kan godt være, at du er i en situation, hvor du oplever den her følelse af skam, anklage, og følelse af ikke at gøre det godt nok, og ikke du til det, og burde bedre, blive bedre osv. Der er mange spørgsmål, der kan dukke op igen, når man ligesom skal nærme sig Gud. Gud siger, glem alt det der. Der er én ting, jeg ser på. Der er én ting, der fylder i mit liv. Det er, hvor er dit hjerte? Det er hjerterelationen, som Gud ser på. Bibelen på hverdagsdansk bruger en anden måde at formulere det på. Og selvom I beder, siger Jakob, får I alligevel ikke noget, fordi I beder med forkerte motiver. Kan I høre? Det er en anden måde at sige det på. Og det er ligesom ændrer billedet. I er jo kun ude på at få jeres egne ønsker opfyldt. Så det, som Jakob taler om som en dårlig bøn, det er den bøn, som har grådighed og kun sine egne behov og kun sine egne lyster som motiv for at bede. Men når vi er kaldt ind i det her bønnefællesskab med Gud, så handler det om at komme ind i den rette relation med ham og med det rette motiv. Og ved du hvad, uanset hvem du er, hvor du kommer fra, hvilken baggrund du har, hvilken opvækst du har, hvilken måde du beder på, hvilken måde du formulerer dig selv på, alle de der ting der spiller ingen rolle. Spørgsmålet er, hvor er dit hjerte i forhold til Gud? Og det er det, det handler om. Jesus, han var en bøndens mand. Og hvis vi skal se lidt på det, hvordan bad Jesus egentlig? Så står der sådan her i Hebræerbrevet kapitel 5 og vers 7, at mens han levede på jorden, opsendte han under høje råb. Det vil sige, han holdt sig ikke tilbage. Der står under høje råb og tårer, bønner og anråbelser til ham, som kunne frelse ham fra døden. Og han blev bønhørt, ikke for sine bønner, men for sin gudsfrygt. Er det ikke interessant? Han blev bønhørt for sin gudsfrygt. Det vil sige, hjertet i Jesus og hjerterelationen med sin far i himlen, var det, der udløste bønnesvaret i Jesu liv. Der er en, der skrev sådan her, at Jesus han var bønnens mester.
Jesus var en bønnesmester. Han stod tidligt op, og mange gange måtte han gå afsides for at bede, for at der skulle være tid til stillhed. Og han bad i Getsemanes have, så han blødte. Han bad for sine disciple, han bad for andre, og hans far hørte ham og gav ham bønnesvar på stribe for til sidst at oprejse ham fra de døde. Jesus, som var Gud selv, kom som menneske på jorden. Han havde behov for at søge sin far i himlen. Og jeg tror på, at vi har brug for nogle gange at minde os selv om at komme tilbage til den der relation. Det der personlige fællesskab med vores far i himlen. Og det at bede og søge ham. Hvis vi ser på de første kristne, så havde de også bønnen i fokus. Når vi læser i Bibelen, så var bønnen en naturlig del af de kristnes liv. Vi læser Peter, der beder. Paulus, der bøjer sine knæ i bønnen. Og som jeg også nævnte før, andre disciple, som kæmpede i bønnen. Vi citerede her for et stykke tid tilbage, at mens Peter han var i fangenskab, så står der, at menigheden bad utrætteligt for ham. De siger, at bønnen havde, det var, når der var kriser, når der var nogle ting, det som menigheden greb til, det var bønnen. Det var ikke at forsvare sig selv på nogen måde, men det var bønnen, det at bede og råbe til Gud. For det var den kontakt, det var den relation, som de vidste, at det er der, vi får vores svar. Der var en fyr i Bibelen, som hedder Ananias. Ananias, han var en mand, som levede med Gud. Og det, der er interessant, når jeg læser om Ananias, det var, at han var tilgængelig for Gud. Og Ananias var en mand, som jeg tror på, at han var i bøn på det her tidspunkt, hvor Gud kommer til ham. Og det er sit hjerte, at der er en mand, der hedder Paulus, som jeg ønsker, du skal gå til. Og der står sådan her i Apostlenes Gerninger, kapitel 9, vers 11 og 12. Herren sagde til ham, rejs dig, gå hen til den lige gade og spørg i Judas hus efter Saulus fra Tarsus, for han beder. Og han har i et syn set en mand, der hedder Ananias, komme ind og lægge hænderne på ham, så han igen kunne se. Det her, Ananias var i bønnen, hører Guds stemme, er tilgængelig for Gud. Jeg tror på, han levede i det her fællesskab. Og hvad er det, han får besked om? Han får besked om Saulus, som senere kom til at hedde Paulus. Han siger til ham, at han beder. Så Paulus var også i bønnen. Og vi ser det hele vejen igennem det nye testamente, at bønnen fyldte rigtig meget. Og for mig, i forhold til bønnen, det ene, det er den der relation, jeg har med Gud. Og det andet, det er, at jeg er til rådighed for Gud. Han kan tale til mig. For jeg lytter til ham. Jeg fornemmer ham. Jeg mærker ham. Og personligt har jeg oplevet utallige gange, hvor at det har været i bønnen, i bønns fællesskabet med Gud, at jeg pludselig oplevede, at Gud talte til mig. Og der kom nogle, det kunne være billeder, det kunne være en påmindelse om at kontakte en eller anden person, hvor jeg fik et syn, hvor jeg oplevede Gud ligesom åbenbare sig for mig. Det var i bønns fællesskabet. Det, at jeg gjorde mig tilgængelig for ham. Og det er, at jeg ligesom prioriterede at være sammen med ham. I Habakkuk kapitel 2, vers 1, der står der sådan her, at jeg vil stå på min post, jeg vil stille mig på vagt og spejde for at se, hvad han vil sige til mig, hvad jeg får som svar på min klage. Men det her med, jeg vil stille mig på min post, og jeg vil stille mig på vagt og spejde for at se, hvad han vil sige til mig. Det her, jeg taler ikke om en eller anden krampagtig præstation for at komme ind i det her. Men nogle gange så bare dette med at finde roen. Finde stedet, hvor at Gud bare får lov til at tale. Der, hvor jeg oftest har mine stærkeste øjeblikke med Gud, det er, når jeg sidder i min bil på motorvejen. Søger Gud i bilen. Og vi talte sammen, da vi kørte herind til gudstjenesten. Og talte om, at det her skal nok blive en god gudstjeneste. Og en af de bønner, som jeg bad om, da jeg kørte i bilen herinde, det var, tak Helligånd,
at du er med mig i dag. Tak, at vi har en opgave sammen. Tak, at jeg kan få lov til at dele dit ord, og tak, at du virker i menneskers liv. Det var min bøn i bilen. Og jeg tror på det fællesskab. Andre gange, så går jeg bare derhjemme, så får jeg bare lyst til nogle gange bare at gå og bede. Bare tilbede ham, synge nogle sange. Bare det her med at være i fællesskab med ham. For jeg tror på, han har noget, han gerne vil dele med mig. Det store spørgsmål er så her. Kan alle bede? Jeg nævnte i starten det her med, nogle gange når man beder, så kan man opleve den der dårlige samvittighed, der rammer en. Et eller andet, som man synes, man burde have gjort bedre. Et eller andet, man ikke burde have gjort. Man er jogget i spinaten. Man har gjort et eller andet, som man kan bare vide, at det her, det er ikke okay. Og den er dårlig samvittighed, der rammer en. Og så føler man skyld, og så føler man et eller andet sted, man bliver sat i skammekrog. Fy skamme dig. Ja. Prøv at læse sammen med mig i Hebræerbrevet kapitel 4. Der står sådan her, vers 14-16. Da vi nu har en stor ypperste præst, det vil sige, det er Jesus, der tales om her, som er steget op gennem himlene, Jesus Guds søn, så lad os holde fast ved den bekendelse. Det er at bekende vores relation til ham, bekende vores tro på ham, bekende vores tilhørsforhold til ham. For vi har ikke en ypperste præst, der ikke kan have medfølelse med vores skrøbeligheder, men en, der er blevet fristet i alle ting, ligesom vi, dog uden synd. Og så kommer sætningen her. Lad os altså med frimodighed træde frem for nådens trone, for at vi kan få barmhjertighed og finde nåde til hjælp i rette tid. Lad os med frimodighed. Og det vil sige, det kan godt være, at du føler anklaget. Det kan godt være, at der er nogle ting, man har gjort forkert osv. Men Jesus siger, I've been there. Jeg har mærket følelsen. Jeg har kendt til fristelsen. Jeg har kendt til alle de ting der. Jeg kender dig. Jeg ved, hvad du kæmper med. Kom nu med frimodighed. Træd frem fra min trone. Kom ind i fællesskabet med mig. Kom igen. Glem alle de der dårlige følelser. Er der ting, du skal bekende over for Gud, så gør det. Er der ting, man har bare brug for til Gud, tilgive mig, så gør det. Gud stiller ikke i skammekrog. Han åbner sit hjerte, og så siger han, kom. Kom ind i mit fællesskab. Kom ind i mit nærvær. Kom ind og vær sammen med mig. Og jeg vil det bedste for dig. Alle kan bede. Og det eneste, som er nøglen for en god bøn, og den rigtige bøn, og en bøn, der hjælper, i min optik, det er en bøn, der bliver bedt ud fra hjertes relation. Hvor jeg er i mit liv. Jeg kan bede i stilhed. Jeg kan bede i mit desperate hjerte ud. Vi læser i Bibelen om en kvinde, som lå inde i templet og vundede sig i smerte og var i bøn, hvor at præsten i huset så siger, beder han om at gå hjem, fordi at han troede, hun var fordrukken. Han troede, at hun var plørfuld. Hun var bare desperat. Og bare lå ind for Guds ansigt, og Gud hørte hendes bøn. Du kan bøje dine knæ, hvis det er den måde, du synes. Du kan løfte dine hænder. Du kan lægge dig ned. Det handler om dit hjerte. Det, som du bliver tildrunget. Det eneste, der ikke står i Bibelen, det er at folde sine hænder. Det står ingen steder i Bibelen, men det er fint, hvis du gør det. Det er en god måde, man skal koncentrere sig på. Det eneste, der gør... Men det, som Bibelen taler om, når du folder dine hænder, det gør den dovne og slattende. Er det ikke rigtigt? Det er fuldstændig rigtigt. Så tænk på det, når du folder dine hænder. Det er den dovne og den slattende. Det er det eneste, der står om at folde hænder i Bibelen. Og nu ødelægger jeg så den. Hjertet, sukket og relationen til ham. Det er det, det handler om. Det er det, det handler om.
Jeg synes, vi skal tage et lille øjeblik, hvor vi bare prøver at mærke efter dit eget hjerte. Er der ting, du har brug for at sige til Gud? Er der ting, du har brug for at snakke med ham om? Prøv at glemme din dårlige samvittighed. Prøv at forestille dig en ægte far, der sidder foran dig, og du har bare lyst til at være sammen med ham. Bare tale med ham. Dele dit hjerte med ham. Hvordan vil du gøre det? Hvordan vil du gøre det? Det kan være frustration. Jeg har været vred på min far og har skældt ud derhjemme. Er det okay at skælde Gud ud? Helt fint. Helt fint. Jesus, jeg tilbeder dig. Jeg takker dig, fordi at du kender vores hjerte, du kender vores indstilling. Men du ser også, hvordan at nogle gange det er svært at komme ind i den her, det her fællesskab med dig. Fordi der er så meget i os, der skaber forestillinger om, hvad du kræver, for at vi kan være sammen med dig. Men jeg takker dig Gud, fordi det eneste, du beder om, det er fællesskab. Om det er 5 minutter om dagen, om det er 10 minutter om dagen, om det er hele dagen. Uanset hvad vi føler, så takker jeg dig Gud, for vi kan ikke sætte dig ind i bås og ind i en tidsskema. Fordi du bor i vores liv. Du er der hele tiden. Du er med mig, når jeg er derhjemme. Du er med mig, når jeg er i bilen. Du er med mig, når jeg går i byen. Du er med mig overalt. Jeg beder for den enkelte nu. Og jeg beder om, at du vækker lysten til bøn i den enkelte. Det beder jeg om i Jesu Kristi navn. Amen.